Der er en nede i min mødregruppe, hun vaccinerer ikke sit barn. Du hørte rigtigt. Og det sidder hun og fortæller ned til mødregruppen. Hun har så også været nede ved lægen, og har så sagt til lægen, at hun ikke vil have barnet vaccineret. Og til mødergruppen, der sidder hun så og brokker sig over, at lægen blev pisse sur på hende, sagde hun. Det kan jeg sgu da godt forstå. Altså, fordi hvis hun ikke vaccinerer sit barn, så har han sgu da ikke rigtig noget, han kan tilbyde hende. Og hvis hendes barn, det bliver syg, skal han så stå med det? Ej, altså det skal han fandme ikke, hvis det er sådan, at hun ikke vaccinerer. Altså, man kan også bare sige, altså de der, som der ikke vaccinerer deres børn, altså, hvorfor skulle lægen være der i tilfælde af, at en af hendes børn får en meget farlig og meget smitsom sygdom? Nej, tak. Det kan fandme ikke være hans spor. Hvis du ikke vaccinerer, så er der bare ikke noget hjælp at hente. Det kan jeg fandme godt forstå.